I fredags var der kulturnat i Ishøj. Den fik en flot start, da 150 elever åbnede festen med en halvtimes koncert på Store Torv. Hvor reporter på stedet kunne fortælle, at der var mange mennesker til kulturnatten, der i øvrigt sluttede kl. 23.10 med et flot festfyrværkeri. Vi har sammenklippet et videopostkort fra arrangementet. At se denne her kulturaften eller kulturnat, som vi har her i år i Ishøj Bycenter. Ligesom der kommer flere og flere aktiviteter til i vores kulturarrangementer. Og det er jo en festlig og folkelig stemning, der er. Og vi har både foredrag, vi har sang, vi har dans, vi har fællesskab, vi har mad, vi har fællesskab med etniske grupper. Det hele er, når man går ned gennem bycenteret og de forskellige steder, hvor der foregår aktiviteter, så er det et stort folkelig show, kan vi godt sige, hvor alle er glade, og alle nyder det at sige. Tak til Kulturel Forvaltning, som har arrangeret det her store arrangement.
Det er jo fantastisk, som det hænger sammen med både arrangementer, som kommunen har står for og har arrangeret, og så også hvad de frivillige organisationer, foreningslivet, AOF har for eksempel taget Anders Lund Madsen med, som vi har haft som en særdeles god del af underholdningen her i år. Og sådan kunne man jo nævne flere eksempler. Og så har vi åbnet kontorerne dengang på Rådhuset, ganske vist kun ind til borgmesteren og ind til kantinen. Og der kommer faktisk mange mennesker op og ser, hvordan en borgmester bor. Selvom man kan synes, at det er en lille ting, så har det stor interesse, og de stiller en række spørgsmål om, hvordan det er at være der, og hvordan det er at sidde på den og den bestemte stol, på det og det bestemte bord. Det er noget nyt. Vi har sagt, så kan vi åbne rådhuset en lille smule. Det har altså folk store interesse. Inde i vores kantine, hvor der også kommer mange mennesker, har vi lavet udstillinger for de mange planer om for byggerier, ombygninger, som vi har her i kommunen. Og der kommer mange mennesker, der stiller spørgsmål til, hvad skal der nu ske i fremtiden? Hvordan har I tænkt jer at gribe det an? Det er en nyskabelse, vi har taget med her i år, og det har været en rigtig god idé, taget sammen med de underholdende indslag, vi har nede i bycenteret. Så det er jo, det er jo festligt og folkeligt. Det kan ikke være bedre. Goodness, please, break all the fire.